Hej, jeg hedder Morten, og jeg er salgschef fra De Forenede Damaskier. Vi er en virksomhed, som leverer en række serviceydelser til især sundhedssektoren, børneinstitutioner som skoler og vuggestuer og børnehaver. De Forenede Damaskier fik en mulighed for at deltage i hygiejneugen som hovedsponsor, hvilket vi ikke var langt til at træffe beslutning om, at det ville vi gerne. Hygiejne er et emne, som de fleste af os jo har på sinde, men det er bare de færreste af os, der får gjort noget aktivt ud af det. Og det vi gerne vil, det er at gøre det nemt og behageligt at holde en god håndhygiejne. Håndhygiejne er jo vigtig, set med vores briller, både for samfundet, men også for den enkeltes ved og vel. Det er både af sociale hensyn, men selvfølgelig også af økonomiske hensyn. De Forenede Damaskrigere forsøger at sætte fokus på hygiejne, blandt andet ved at deltage i Rådet for Bedre Hygiejne. Og så prøver vi til stadighed vores produktudvikling og udvikle os hen i en retning af produkter, der både gør det nemmere og mere behageligt at vaske sine hænder og holde en god håndhygiejne. Vi har i år valgt på Hygiejneugen 2010 at have et event sammen med Rådet for Bedre Hygiejne, hvor vi ønsker at lave verdens længste håndklæderulle sammen med især børn og barnlige sjæle. Vi forsøger at sætte vores eller børnenes aftryk på håndklædet, og derved markere, at hygiejnen er i fokus.